Der er en utrolig spændende udvikling i gang på hele kamerasiden. Altså, vi har jo alle sammen set, hvordan det er fuldstændig umuligt at købe en mobiltelefon i dag, der ikke er indbygget kamera. Og vi ser også, hvordan de her kameraer de dels bliver bedre og bedre. Altså, det her det tager lige så gode billeder, som et normalt kamera gør. Eller næsten endda bedre end mange kameraer. Men samtidig så ser vi også et skift over i video. Altså, det vil sige, at man optager mere levende billeder, mere og mere levende billeder i stedet for med de her typer af enheder. Nokia er faktisk i dag verdens største kameraproducent, det vil sige at overstiger hvad som helst, der er i den gamle kameraverden. Og der er ingen tvivl om, at det er en udvikling, der fortsætter, også det der med video. Og det, at video og kamera i det hele taget dels bliver så små, og dels bliver så billige, åbner en masse nye spændende muligheder. I fremtiden vil vi se kameraer i mange andre sammenhænge. Vi vil se kameraer, der er bygget ind i ting, hvor det er relevant at samle data op, og vi vil se små, bitte og kompakte kameraer. Et eksempel på en af de nyeste ting på kamerafronten, det er jo sådan en her, som er lige nummeret mindre end de fleste webcams. Det er sådan en rygsæk, ganske almindelig rygsæk til at stå på ski med, og så kan man så har man et kamera med, det vil sige, når jeg står på ski og kaster mig ned ad den sorte piste, jamen så kan jeg simpelthen filme det hele, så jeg kan blære mig med det bagefter, eller tage elementer af det i langsom gengivelse. Men det her, det er bare et skridt på vejen, fordi det, jeg står med her, det er verdens mindste komplette og fungerende videokamera. Det er nede i supervitaminpille størrelse, og det vil sige, at et godt glas vand og så ned med kalorius. Og det her, det tager billeder i høj opløsning. Det er et kamera, der bruges til medicinske formål, og det koster en bondegård i dag, men det gør det selvfølgelig ikke, når vi kigger lidt længere ud i fremtiden. Det er født til at lave mave-tarm-undersøgelser, det vil sige, at man sluger det, og så kører det igennem tarmsystemet. Så har man sådan nogle modtagere her sat ud på kroppen, og så sender kameraet, det blitzer hele vejen ned igennem systemet, og sender billederne ud til modtageren her, hvor man så kan kigge på, analysere og studere de der billeder. Det er jo sådan en meget seriøs og medicinsk orienteret anvendelse, som letter mennesker for nogle ubehagelige undersøgelser, men i kamerasammenhæng, så er det her jo bare noget, der peger ind i en utrolig spændende fremtid. Altså når man kan få kameraet ned her, jamen så er for eksempel den gamle Nokia-vision med live blog, altså hvor man registrerer, hvad man egentlig oplever i løbet af en dag, jamen den er inden for rækkevidde. Det er bare sådan et her til en 100.000-del eller 200.000-del af prisen i dag. Op i brillerne med den, og så kører vi ellers derudad, så vi kan spole tilbage og se, hvad det egentlig er, vi har oplevet i dag. Så kameraet. Først skifter vi fra mere stille billeder så til levende billeder, og dernæst så ser vi dem altså smelte ind i mange sammenhænge, og så er live blog og den slags ting absolut lige rundt om hjørnet, og vi snakker nok en 3-års horisont på de ting, jeg står med her.